Yes, vi har en kortfilm valgaften, vi skal snakke lidt om. Den handler om en mand, der hedder Peter, der sidder inde på en bar med sine to venner og drikker lidt øl. Han opdager hurtigt, at han har glemt at stemme. Klokken er 20 minutter over, så han er travlt. Efterfølgende kommer han ud i den ene racistiske taxa efter den anden. Og han ender desværre ikke med at gå for at stemme. Han ender selv med at blive en smule racistisk. Og men det kommer vi mere ind på vores anmeldelse. Til sidst så ender han tilbage på baren, hvor han får en dej på ophold, som han tager til. Vi vil snakke lidt om de fysiske virkemidler, vi vil snakke om paradermodellen, 7 parametre. Og så videre. Til sidst vil vi også give en lille komposition på selve filmen. Okay, jeg skal snakke om de 7 parametre. Det første parameter, det hedder personen. Om der er en bestemt hovedperson, og det er så hans eller hendes historie følger. Og i den her sammenhæng er altså Peter og hans rejse til valgperioden. Det andet parameter, det er valget. Om der er sådan et bestemt valg, som hovedpersonen træffer, som er så det centrale. Og her der træffer han til valget, om han skal ned og stemme, og det påvirker ligesom handlingen. Det tredje parameter, det er overraskelsen, og vores hovedperson overrasker os rigtig meget til sidst, fordi at han bryder, eller sådan, han går ud af lidt ud af sin rolle, da han pludselig springer over og siger en racistisk kommentar selv. Men han bryder stadig ikke med karakteren, fordi det er lidt en fejl, at han siger det, og bagefter er han så tilbage i sin gamle. Og fjerde parameter, det er lyden, og lyden her spiller en stor rolle. Det medvirker til at skabe en stemning. For eksempel når han løber, så kommer der sådan en stresset lyd. Og de forskellige mennesker, de hører så en musik, der passer lidt til deres racistiske eller deres baggrund. Det femte parameter, det er så identitet, der spiller en stor rolle. Og her er det så øllen, for det er ligesom det, der sætter gang i det racistiske med, at de snakker om, at de ikke vil have noget, der kommer udefra. Og det er så i sammenligning med øllen. Den sjette passer ikke, men den syvende parameter, det er så, om det kun er det væsentligste, der er. Og det er det her, for der er ikke nogen scener, man kan trække ud. Alle scenerne har ligesom stor betydning for filmen. Kortfilmen kan lægges op til beregningsmodellen. Anslaget er voice-overen helt start. Nu er der cirka en halv time til valglokalerne lukker landet over. Hvor vi får at vide, at det er valgaften. Og vi ligesom finder ud af, hvad det her kommer til at handle om. Så er præstationen i starten, hvor Peter går ind på baren, og indtil han træder ud af baren, hvor vi finder ud af, hvad om personerne og hvilke holdninger de har. Man of no return er, når Peter bevæger sig fra barstolen ud til bevæger sig ud i konfliktoptrapningen, det vil sige bevæger sig ud til der, hvor han går ind i taxaerne og begynder hans rejse hen til valgstedet. Det er point of no return, fordi han ikke har nogen vej tilbage. Han har ligesom træffet en beslutning om, at han skal ud og stemme. Så konfliktoptrapningen, det er fra han træder i den første taxa, til han når hen til valgstedet. Fordi han opbygger den her vrede til de racistiske medborgere. Så er klimakset, når han bliver slået ved valgstedet, fordi at det helt brænder sig sammen for ham, og han ligesom selv får de her racistiske holdninger. Så udtøvningen, når han går tilbage til baren og får sådan en kolde hof, som symboliserer det her med, at han ligesom har givet lidt op på hans antiracistiske. Jeg har også mit filmiske virkemidler. Vi starter med lyset. Vi har en påvirkning på, hvordan fordi det har sådan en dobbelt stemning. Og det gør også, at vi får en stemning af sådan aften og hvor vi handler dagen, hvilket tidspunkt det er. Og man kan så sige, at det så er aften, når man ser det. Næste det er så lyden. Lyden, man hører i starten en voice-over, som er det er sådan en radiovært, som er en typisk fra P1, sådan en rolig stemme, som man sådan, meget helt at høre på. Næste side reallyd, der er sådan stemningsmusikken, når man sidder i taxaen, og der giver musikken den stemning, som man skal have, fordi at den første taxa, det er en taxa med dansk musik, og det underbygger hans holdninger om danskheden, som vi også hører om, når han sidder og fortæller om det. Den anden taxa, det er en mand, han er nazi, eller der har meget racistiske holdninger om hvordan i Tyskland. Der er sådan noget klassisk musik, som også bare underbygger mere om, hvordan det er sådan meget sådan klassisk. Den tredje taxa, der hører sådan noget arabermusik, og han taler om sine racistiske holdninger til atleterne. Så
Så til sidst så kan han så løbe sig ud af taxaerne, og så imellem hans ture mellem taxaerne, de hører sådan noget spændingsmusik, som så også bare underbygger endnu mere den spænding med, at han sådan skal hurtigt frem. Som baggrundslyd, der hører vi, der er scenerne udenfor, der hører sådan en tordenvejr og regn, der falder bagud. På baren så er der sådan noget igen, når man er tilbage, så også igen sådan noget danstop. Og det er faktisk sangen til sidste sang, der bliver spillet, når man ser scenen fældet ud. I sidste scene, der er det kæmpe smil til det der gråvejr. Det er bare endnu mere sådan symbol, fordi de så ser, at det regner udenfor. Kompositionen, det er lige frem. Kompositionen, der er hverken flashback eller andet, som skiller sig ud særligt ud. Det vil sige, at det er bare en kronologisk fortælling. Klipningen, der er det kontinuerlig klipning i starten, til starten i hvert fald. Når han løber mellem taktlinjen, så bliver klippet kortere, der skaber sådan en spænding imellem, som også gør det lidt mere actionpræget. Synsvinklen, det er en bundne yderste synsvinkel, fordi at vi følger Peter på hans vej til valgstedet, men vi hører ikke hans tanker, derfor er det en ydersynsvinkel. Yes, nu er vi kommet til filmens budskab og pointe. Budskabet er, at man skal fandme ikke være dobbeltmoralsk. Fordi Peter, han starter ud med at være sindssygt antiracistisk og bare vil have alle fremmede ind i Danmark hele året. Efter han så bliver sendt ud i det ene oplevelse efter den anden, så ender han med at blive racistisk selv. Han ender med at gerne vil have, at det hele skulle være som det plejede. Det ser man typisk med den øl, han bestiller i starten, som var mexicansk. Han vil gerne prøve noget nyt, noget fremmed. Og til sidst så ser vi ham så bestille en hof, som han kender, og han er tryg. Vores konklusion er, at vi kan lære meget af film, fordi det kan være nogle situationer, som vi selv vil reagere underligt over, ligesom hovedpersonen gør. Vi vil reagere fremad, vi har det med at reagere fremad over for nye ting, og have sådan fordomme over for eksempel indvandrerne. Og det giver også noget at tænke over, fordi det kunne være noget, som vi sagtens skulle relatere til i hverdagen. Kortfilm er værd at se, fordi det er noget, man kan relatere til. Og mens det er noget, som selv kunne ske for en, og man kunne nemt komme til at beskylde folk på samme måde. Og det er noget, man selv kan relatere til den dobbeltmoralske mening i hverdagen. Altså, at man kan komme til at misforstå hinanden, og ligesom komme ind i nogle konflikter, hvor det nødvendigvis ikke er værd at diskutere, men alligevel så kommer man til det.